vi har fuld dansk squat. Hver om dagen. Vi har smidt fuld dansk squat. Okay, det er noget. Og meget for caseåbning. Hvorfor er det, at folk skal bede om caseåbning? Jeg får alligevel kun lorteskinstat. Jeg vil sige, jeg kan godt forstå, at jeg gerne vil have caseåbning, men kan I ikke få en anden streamer til at gøre det? Fordi at, eller bare få en anden til at åbne casene. Sæt mig penge, jeg åbner gerne, er det ikke rigtigt? Jeg har en dårlig computer, men i det mindste er den hurtig. Ved du noget om aktier? Og kan det betale sig i det? Juleaksler? Hvad? Køb når billigt, sælg når dyrt. Hallo. Hoi, bruv. Hallo, Jimmy. Da-da. Er vi alle sammen danske, eller hvad? Ja, da. Jamen, jeg er god nok tredje generations indvandrer. Ja, hold nu kæft, mand. I så pulse. Ja, det er godt med dig, jo. Vand. Eller virkelig, men okay, men det er pesten, der stinker lige nu. Bare rulle, drenge. Jeg laver lige det så I kan bare lige chill. Der får man klar med mig. Okay, chat, jeg er alene hjemme i aften. Ved I, hvad det, ved I, hvad det betyder? Dog on the butter. Butter with the dog on. Dog. Butter on the dog. Dog with the butter on. Der er to connecter. En connecter. Jeg slår en af. Butter on the dog. Dog with the butter on. Nå, så er det fandme tid til at give dem på snotkasse. Er der ikke en, der kan flashe med en korten? Så er de fandme søde. Tak. En nede med monster. Sidste på B, han er halvt på B. Måske en høj nu eller et andet. Ja, vi ses om, hvor jeg tror. Hvad måske? Bare giv mig en flashkort igen. Jamen for helvede, skal jeg ikke have sig hele tiden? Det skal det der. Jamen, jeg skal have top frag. Ja, så skal du kraftedeme til i gang. Ja, jamen, det må man sige. Næh. Fuld KB om i chatten. Halv HP kort igen. Åh, en dildo. Hvad, den dobbeltdækker han mig? Stress. Chatten. Inhaler. KB om. De odeer. Krasser af. De mangler sociale kompetencer. Fortæl mig hvorfor. Okay. Jeg synes, altså, det rimede jo, så det var faktisk godt nok. Den sang tager lige til det seriøst. It's a dick, don't take it so hard. Åh, oh, jeg ved. Med. Nej, minus 34. Connectoren. Lol, væk. City Politiet online. De skal vist streame i morgen. Det er fandme hunder. Tell me why. Chat, hvad også for, at vi streamer fra byen på onsdag? Fucking stykke, de åbner dag. Det kan jeg ikke, komme over. Ja, der er en i kon. Nice. Du er nice. Lad os bare fyre bag. Der har jeg sygt en med trashcan eller andet. Han er plant. Jeg er i en truck. Jeg er i en truck. I roterer nu. Ja, de sidste to er kommet roterende. Bank. Oh, bank. Okay, hvad fanden kigger der? Just stairs. Altså han der er fresh, der nu siger altså ikke noget, men han er altså lidt oblivion, den måde han spiller på. Lige så godt som mig. Spiller pick. Så er det ude lang. We jump street. We about to jump in your ass. Right in the crack. Truck? In my Fuck him. En bum. Vart. Kom nu lidt. Is. Kom. Vi burde være foran i 7-0. Egentlig. Jo. En ude kort. Måske en Macon. Ja, lad os bare fyre op på site, der er klart fuld clapping. En
kommer ned forbi nu. Drip ham. Butta butta bell, butta butta bell. Nej, James. Du er godt skudt. Det er fandme dejligt, du er så, mand. I want it that way. Nu begynder jeg at synge. Nej. Ja, grøn er clear. Hej, grøn. God dag, herre. Bomben. Jamen, lad os bare køre bag, så. Så kan vi ikke køre bag. Og der er en her lige foran mig, lol. Toiletter. Det er kort. Nej. Den frode rimelig hårdt, den der. Han er aldrig høj. Sæt med Elian, skulle lade. At vi smider den rundt der. Hvordan fanden... Hvorfor fanden var der en toiletter? Det er fandme sygt, han havde gemt sig lige der. Så længe, mand. Ja. Jeg kunne... fucking found. Var der ikke med? Jo. Han sidder nok til lidt, eller andet. Hvor er du henne? Er du nede i toilet? Jeg er i kon, jeg er i kon. Kon, kon. For toilet. Ja, toilet. Ej, skal hun 27, altså? Åh, ja. Jeg har ikke fået en deagle, jo. Fandme ikke fra mig af. Så står der glugi på den dag, kan du? Arbejder deltid på Nuki Bar. Boller røv, og jeg tænker på dig, ja. Dagen, kan deltid på Nuki Bar. Holder din lang. Ja, jo, kold skål. Åh, connector. Minus 54. Der er en på site. Farvel. Så vi prøver at køre hurtigt B her måske. Der er måske maks en, tror jeg. Han er monster. Ren høj. Det var nok en lortesmuk høj. Hvad siger vi her? Jeg tror faktisk bare, I kan købe. Det gør vi. Han er op fountain. Der er en lige her. Han er lidt low. Ej, der kommer en mere, eller kon? Nice. Kom mig af byen i morgen og være mystisk. I morgen? Han er 10 over 10, ingen connector os. Åh, gud. To connector. Ind med kort. Nej. En monster. Hello. Jamen for helvede. Ja, nok. Hvorfor har jeg vel ikke kon endnu? Skal jeg så lige få fingeren ud? Stadig en kon. Så front ham, for helvede vi omringer en kunde. Lad nu være med at få ham for to. Ja, præcis. Så er det bare af her. Det er sikkert. For helvede. Jeg mener 80. Raid for Kralle på 2000. Okay, der er 2700, mand. Jo, varmeste det der. Okay, mand. Okay. Jamen, så er der god stemning. Det kan jeg godt mærke, mand. Hold kæft, det er drenge, mand. Tusind tak for det, Kralle. Tusind tak for hostet på de næsten 3K viewers, mand. Der er lød til, at der har været smægt på. Han elsker dig. Kralle elsker dig. Jamen, det er jeg fandme glad for. Jeg elsker også Kralle. Han elsker dig at komme videre i livet. Jamen, det er jeg glad for. Jeg har heller aldrig hated på Kralle. Skærmpas, jeg var lidt unfair, men vi lærer alle sammen. Han er en ny mand, det er jeg glad for. Han har fået kæreste. Nå, er det derfor? Den sidste gang, jeg havde kvinde på, så gjorde det fandme 30 ting med mig. Så det der... Han har fået dame på. Er det det der sap og fab, eller hvad? Altså, må hosten godt deltage. Nå, væk med dig.
Der er også en lang stadig. Ja, der står en lang. Der står en lille. Hosten var derhjemme. Ja, ja. Men hvad? Nu er jeg forvirret. Han er sejt ved kassen. Pigen på Sapper Fab var hans kæreste. Jeg vil sige, det er altså en god kæreste, der går med til at blive solgt på stream. Det kunne papir godt lære noget af. Det var et plot twist. Sygeste plot twist. Der blev I trollet alle sammen, eller hvad? Han debatede os. Okay. Okay, dude. Det var ultimate bait, fordi pigen var hans kæreste, og så trollede de bare. Det er sådan noget, jeg kunne finde på at gøre, jo. Okay, så der har bare været en hel masse drenge, der har prøvet på en tøs, der har haft kæreste på, eller hvad? Det er synd for job, han vandt. Hun har kæmpe jæder. Det kan jeg godt forholde mig til. Forleden var jeg sammen med en pige, der fucking havde jødeskål. Nu kan jeg ikke alfabetet, men jeg går ud fra, at det var ret stort. Jeg lover jer. Jeg har aldrig oplevet noget så vildt. Sygt. Det er et mikro. Hvad er mikro? Stærk. Kom nu lidt. Okay, jeg tænker lige nogle af de der klips bagefter. Altså, han er Mikros TV. Det er ham, der er sur på alle streamers over, at det er, at vi får doneret penge og sådan noget. Mikros og Mongovic. Han er Mikros der. Han har været inde i min chat fuck mange gange. Jeg kan vise jer hans chatvlogs. Logs. Han laver lige ikke andet end at sidde og sige mig og Fjallefar og sådan nogle streamer. Vi sidder og tækker om penge for folk, fordi vi tager imod donationer. Han er helt fra den, ham der. Det er bare ikke, om han har brain damage eller hvad fanden han er. Men det er jo ikke tikke, at I spørger jo ikke om det. Nej, bro, mand, han er jo fucking brain damaged. Så var der en toiletter. Der er to på grus. De går ned i kolden nu. Nice. Chop fortjener blowjob for det sejre stik. Åh her. Hvordan kan Chop ikke fucking have dame på endnu? Manden han er jo rapper og fucking gambling addict. Han har den hele. Mikros var ordentlig varm. Vi tjekker lige klips efter gamer og chat. Hans dame er fucking fræk, not gonna lie. Altså nu kralder et par yngre end mig, så jeg skal nok ikke kunne sige noget om nogens kæreste, for det tror jeg, det vil være uheldigt for mig. Hun er model. Det er det, jeg siger, chat. Der er gode damer i at være streamer. Hun er 9. klasse. Så bo, back off. Chat er fyldt med 13-årige drenge, der tænder på en teenage tøs. Altså, det er jo bedre end en 40-årig, der tænder på teenage tøser. Jeg vil connect. Skal jeg sige orden, det der, ven? Så vil jeg gerne se det hele. Lige catch up. Men god styr, Kralle lige at host. Det der drama, der var for nogle måneder siden nu. Først det gammelt, for det andet. Jeg har aldrig haft noget imod Kralle. Jeg synes, han er en fin fyr, og det er fedt, han gik en gas med at streame. Der var bare lige noget, vi var enige om for nogle måneder siden. Men fuck nu det. Fuck nu det, ikke?